Matematikaflevering om plangeometri. Først noget om vektor. En vektor er en pil, der har en længde og en retning. Og en pil som den, vi ser her. Man betegner oftest vektor med små bogstaver med en lille pil over, som den, vi ser her, der så kaldes vektor A. Og en vektor har to koordinater, der beskriver, hvor lang vektoren er i henholdsvis x-aksens og y-aksens retning. Og man skriver koordinaterne i en søjle med x-koordinaten øverst. Det vil så være, i det her tilfælde vil så være A1, og y-koordinat nederst, som så her vil være A2. Og vektorer kan man ikke gange sammen, men i stedet kan man udregne skalarproduktet, som lyder vektor A prik vektor B. Og skalarproduktet kaldes også prikproduktet. Og skalarproduktet vektor A prik vektor B er to egentlige vektorer, vektor A og vektor B, er defineret ved vektor A prik vektor B er lige med længden af vektor A gange længden af vektor B gange cosinus til V, hvor V er vinklen mellem vektor A og vektor B. Og at det egentlige vektorer vil sige, at det ikke er 0 vektorer. Og skalarproduktet, sætningen for skalarproduktet, og her antager vi, at vektor A har koordinaterne A1 og A2, og vektor B har koordinaterne B1 og B2. Så det vil sige, som står her, at vektor A prik vektor B er lige med A1 B1 plus A2 B2. Og nu vil vi så lave bevis for skalarproduktet, som står her. Og vi betragter trekanten her, at vi ser, at vektor A og vektor B er afsat ud fra samme begyndelsespunkt, og har så vinklen V. Og vi ønsker så at bestemme længden af vektor A minus vektor B. Og det gør vi ved hjælp af cosinusrelationen, som vi har skrevet op her, som der står her. Så det vil sige, at for at finde længden af vektor A minus B i anden, tager vi længden af vektor A i anden plus længden af vektor B i anden, minus 2 gange længden af vektor A gange længden af vektor B gange cosinus til vinklen V. Og vi ser heroppe fra skalarproduktet, at vektor A prik vektor B er lige med længden af vektor A gange længden af vektor B gange cosinus til V. Indsætter vi i stedet vektor A prik vektor B i stedet for ovenstående her. Så vi har nu, at længden af vektor A minus vektor B i anden er lige med længden af vektor A i anden plus længden af vektor B i anden minus 2 vektor A gange, eller 2 vektor A prik vektor B. 2 vektor A minus 2 vektor A prik vektor B. Og for at kunne udregne længden af vektor A minus vektor B i anden, skal vi have nogle regneregler på plads. Og en af dem ser vi her. Det er, at længden af vektor A i anden udregnes ved at sætte vektor A's første koordinat i anden, og lægge vektor A's anden koordinat i anden til. Og det samme gælder for længden af vektor B i anden, at vektor B1 første koordinat i anden plus vektor B's anden koordinat i anden. Og samtidig skal vi vide, hvordan man trækker to vektorer fra hinanden. Og det ser vi her, at vektor A minus vektor B er samme som at sige vektor A's første koordinat minus vektor B's første koordinat, og vektor A's anden koordinat minus vektor B's første koordinat. Og vi bestemmer nu længden af vektor A minus vektor B i anden, og det gør vi ved hjælp af de to regneformer, som vi ser her. Dem har vi sat ind her, og vi reducerer dem så og får så, at længden af vektor A minus vektor B i anden er lige med A1 i anden plus B1 i anden minus 2A1 B1 plus A2 i anden plus B2 i anden minus 2A2 B2. Og det samme har vi så opskrevet her. Og vi ser så her for skalarproduktet,
at længden af vektor A minus vektor B i anden er lige med længden af vektor A i anden plus vektor B i anden minus 2 vektor A prik vektor B. Og vi udregner nu længden af vektor A i anden plus vektor B i anden, og det gør vi på med de samme regneregler som før. Så vi får nu, at længden af vektor A minus vektor B i anden, som vi har udregnet til det, her, er lige med A i anden plus plus A2 i anden plus B i anden plus B2 i anden minus 2 vektor A prik vektor B. Og vi ser nu, at nogle elementer går ud med hinanden, og vi ender derfor ud med at have minus 2a1 b1 minus 2a2 b2 lige minus 2 vektor a prik vektor b. Og ved at reducere, og ved at dividere med minus 2, får vi så a1 b1 plus a2 b2 lige med vektor a prik vektor b, hvilket var det vi i starten antog. Og hermed det viser så, at vektor a, det beviser sætningen, og vi har så bevist skalarproduktet.